jeg tror virkelig, at da jeg startede med at spille musik, der var det virkelig sådan, der var det min fars musik, jeg lyttede meget på, og det var ham, der viste mig mange ting, som jeg lyttede til. Sådan er det, tror jeg også for ret mange mennesker, at det ligesom er deres forældre, de får inspiration fra. Ja. Men altså, jeg startede ret meget med sådan noget The Beatles og sådan noget, og startede ligesom der tilbage, og havde virkelig sådan en rock-ting. Hørte helt meget rock, totalt rock'n'roll, og var også ude at købe en, for min konfirmationspenge, var ude at købe sådan en Gibson Les Paul, ligesom Jimmy Page fra Led Zeppelin, fordi han var bare the shit, altså sådan noget, ikke? Men så i takt med, at jeg tror, man bliver bedre og bedre, eller ældre og ældre, så modnes man ligesom og musikalsk, og kommer ind i nogle nye faser, hvor måske man godt kan lide det lidt mere alternativ, eller sådan. Så det tror jeg helt klart, altså jeg startede virkelig meget med at høre rock og sådan noget. Altså, det hører jeg virkelig ikke særlig meget mere. Nej. Ja. Jeg startede også helt tilbage i børnehaven, hvor min storebror brændte sådan en CD til mig. Jeg hørte på sådan en Discman med Mew, var der ret meget af, og noget mærkeligt blues. Men der var også noget drengene fra Angora og sådan noget. Det var ret fedt at høre. Og så har jeg hørt virkelig meget, hvad han hørte. Det er sådan, jeg havde en stor Radiohead-periode. Men så på et tidspunkt kom der et helt skift. Så blev jeg kæmpe fan af Vinnie Who. Jeg synes, det var vildt sejt, det han lavede. Sådan, det var virkelig poppet jo, sådan disco. Men det var sådan befriende at prøve noget helt nyt, når man har hørt Radiohead i nogle år. Ja, det kender jeg også godt. Ja, og så blev jeg faktisk lidt inspireret til at lave musik af Vinnie Who. Og droppede fodbolden. Og startede til klaver. Og det var ret skift fra sådan der skubbe lidt til nærmest til at sidde med ret ryg. Men det var ret fedt. Ja, jeg havde sådan meget, jeg startede meget, meget rocket der i de små klasser. Sådan, jeg var kæmpe Decimus Lizzy-fan. Jeg havde set den der, de lavede en dokumentar i 2010. Jeg havde set 20 gange. Ja, det gik jeg lidt mere væk fra, og så kom jeg mere over i sådan noget, hvad hedder det, White Stripes, Jack White, har jeg hørt rigtig, rigtig meget. Det var egentlig ham, der inspirerede mig til at starte med at spille guitar, fordi jeg startede med at spille bass, der gik i tredje, og så begyndte jeg at høre meget White Stripes i 7. og 8. klasse, og så startede jeg til guitar der, men jeg spillede stadig bass ved siden af. Og nu er jeg mere sådan gået over i lidt mere musik, ligesom Glød, kan man sige. Lidt mere det der alternative, lidt sådan lidt jazzet-agtigt, ikke også? Men jeg kan stadig sagtens rock med til noget af det gamle. Mm. Det er intet problem. Jeg ved ikke så kraftigt eller sådan, men jeg helt klart, da jeg virkelig var i min rockfase, der var der noget med, at jeg bare skulle have virkelig langt hår. Og så guitarrammen, den skulle ligesom bare helt ned, altså sådan helt ned med knæene nærmest. Og så skulle man bare stå foran spejlet og med at svinge sit lange garn og tage nogle powerkorder. Hvad det hedder, det var det, de seje gjorde, ikke? Så på den måde, og det synes jeg, hvis jeg ser nogen gøre det, så synes jeg, det er lige sådan, det er måske lige at tage den tand for langt, hvis jeg ser på det i dag. Hvor at, jeg måske egentlig, i dag synes jeg, det er lidt mere sejt at holde sig lidt tilbage, og måske være lidt underspillet på en eller anden måde. Altså i sit udtryk. Ja. Jeg tror aldrig, jeg har haft en kraftig. Det ved jeg ved ikke mere, altså, hvor I virkelig punkede den ud. Nej, det er der aldrig noget. Altså, man har jo altid haft det der, hvor man kigger tilbage og så sådan, hvorfor havde stridt hår på den der måde? Hvorfor så sådan der? Hvorfor havde helt stramme bukser? Og nu synes jeg med... Jeg har haft den der pop. Sådan der humør. Humørbukser. Ja, forfærdeligt. Men nu synes jeg, man begynder at finde lidt mere af sig selv på en måde. Og der vil jeg også finde lidt mere sin visuelle. Man tænker lidt over, hvordan man gerne vil fremstå i forhold til, til musikken, synes jeg også. Jeg bliver også meget inspireret af kunstnere, jeg godt kan lide. For eksempel Communions, synes jeg har en fed stil. Men ellers er jeg ikke så god til at shoppe og sådan noget. Så det er meget, hvad jeg lige kan få. Så får jeg lidt af Carl, og så låner jeg min mors bælte eller sådan noget. Sådan nogle der ting. Og så på en eller anden måde, så får man lidt udtryk. Men ja. Jamen jeg ved ikke, jeg har også haft den der
pop, 3. klasse, voks i håret og sådan noget der. Det er sådan noget, så gik jeg mere over i sådan noget lidt skateragtigt, sådan store hættetrøjer, store bukser, flade sko og sådan noget, altså skatersko. Selvom jeg ikke skatede særlig meget, det er sådan, jeg havde et skateboard, det var ikke noget, jeg gjorde rigtigt. Det er sådan det eneste, jeg ligesom kan tænke med. Jeg tror også, altså sådan, også det der med at komme på efterskole, det er ligesom også en øjenåbner for... Jamen, kan sige, William er den eneste for bandet, der ikke er på efterskole. Ja. Men altså, det der med efterskole gør også en del for mig, rent sådan periodemæssigt. Mm. Der udvikler man så meget, også i det visuelle. Det synes mange af dem, der sådan virkelig får sig et image, og sådan, nu vil jeg gerne se sådan her ud, det kan godt gå ind og blive sådan lidt falsk på en eller anden måde. Så jeg synes, det er federe dem, der sådan virkelig klæder sig, som de vil. Men uden at have en bagtanke om sådan alt for meget image. Fordi så går det hen og bliver for fake, og jeg synes, kunst er fedt, når det er sådan ægte. Ja. Ægte følelser, ægte ærlighed, ikke? Mm. Og den der ærlighed bliver lidt brudt, hvis man ikke er alt for ærlig med sit tøj. Synes jeg umiddelbart. Ja. Ja. Altså et helt godt eksempel på altså lige det med ægtehed og sådan noget, det er jo i forhold til det visuelle, det er jo helt klart David Bowie. Altså han er jo sådan en, man altid tænker på, fordi at han havde så mange faser igennem sin karriere og sådan noget. Men ham tænker man jo ikke, at han var sådan en, der altså var fake. Mm. Det er jo ægte, det han laver. Altså, det er virkelig den udstråling, han har. Og selvom han har klædt sig på så mange forskellige måder, så kommer det altså så når det stadig hjertet. Ja, fordi han lever altså så meget ind i det. Ja. Det er 100%, ja, det er 100%. Når han klæder sig ud og sådan videre. Mm. Ja, han har stort inspiration. Sådan rent med lyrisk, synes jeg. Eller man kan nærmest ikke nå om. Det er svært. Nej, det tager der hun og ham. Det er vilde tekster. Det kræver også nogle stoffer, tror jeg nærmest. Men ellers synes jeg, at Lou Reed, sindssygt fede tekster. Hvis vi er over i tekstuniverset nu. Og så kan jeg også godt lide sådan noget som Frank Sinatra. Fordi det er virkelig, det han synger, det er så enkelt, at det er virkelig sådan kraftfuldt. Det er ikke mærkelige metaforer og sådan ting, man lige skal tænke over. Det er I love you og you wanna kiss me. Eller sådan det bliver måske også lidt for let på en eller anden måde. Altså det kan jo sagtens være rart, men det er også fedt at have noget, der har en kant. Altså det har jo ikke lige så meget. Ja, det kan være godt med noget af det ægte, men altså, man kan også have brug for noget med en, som du siger, kant. Ja. Noget dybere mening bagved. Mm. Altså, hvad med covers? Kender I nogle syge covers? Altså, der vil jeg hive fat i Sgt. Pepper nok med Beatles. Ja, det er fedt. Det er jo sådan, altså, vendepunktet i musikhistorien for albumcovers, tror jeg, man plejer at sige. Altså, der var ligesom fasen før, og så var der det, og så var der fasen efter. Og det kom jo virkelig meget... altså det var jo helt klart noget, der hang sammen med fredsbevægelsen og 67 og du ved, alt det der i slutningen af 60'erne. Men hvis jeg skulle sige et cover, altså et af mine yndlingscover, så ville det nok være det. Men man kan også se, hvordan covers ændrer. Fordi efter det, så var der det der med kæmpe hoveder af Beatles, hvor de tegnede og sådan noget. Men det var sådan noget collage, ikke? Det var før, ja. Det var albumet før. Men så efter det kom der jo sådan The White Album. Ja, det var meget minimalistisk. Ja, virkelig enkelt. Og så kan man jo se på den måde, sådan kunst udtryk, de sådan ændrer sig virkelig. Man kan sige, det sådan kunstnerne afspejler sig ligesom i deres covers. Ja. Ja. Men, vi kan godt tale om det der album. Vi har snakket lidt om i bandet Jazz på svensker. At altså jeg tror virkelig at det er et album, vi er mega fan af i bandet. Altså det har vi virkelig, altså sådan, især mig og Carl, jeg tror virkelig, vi har haft sådan, det er et album, der har betydet virkelig meget for os igennem hele vores liv. Ja. Det er vigtigt ikke at være for opstillet, synes jeg, i alt, hvad man gør. Hvad snakker du nu om? Hvad? Jeg vil bare lige slutte af med at sige, at... Nej, men jeg vil gerne nævne Jazz på svensker, fordi det er et album, som virkelig betyder meget for mig, Carl. Og,
Og det har virkelig sådan et musikalsk udtryk, som der virkelig er ingen andre ting, der kommer i nærheden af. Altså det har en helt særlig stemning. Og det tror jeg er virkelig noget, der har betydet meget for mig og Carl. Altså det er virkelig noget, der har styrket vores venskab, det album.